Ja, nu vil jeg vise den anden måde, man kan arbejde med footeren på. Lige tjekke op på, hvordan footeren ser ud lige nu. Så var det som sagt et stort gråt felt hernede med centreret tekst her. Vi vil nu lave en footer, hvor der er 4 bokse eller 4 tekstafsnit hernede. Det kan være tekst, det kan være billeder. Det arbejder man med de samme steder, som vi arbejdede med den anden. Dels herinde i globale elementer. Sidefod simpel, det er den vi har arbejdet med. Den slukker vi nu for. Det vil sige, medtager den ikke. Og derimod så åbner vi op for sidefod 1, sidefod 2, sidefod 3 og sidefod 4. Hvis vi lige prøver at se på en af dem, så har man altså frit slag for, hvad det er for informationer, man gerne vil give i de her footer. Meget simpelt har jeg bare her skrevet museets åbningstider. Det kan godt være, at man hellere vil vise det på en anden måde. Men som sagt, så kan det også være lidt større tekstafsnit. Det kan være billeder, det kan være links. Her ser I, at der står billede. Man har mulighed for at sætte et billede ind her. Links vil man typisk sætte ind ved hjælp af det ikon der står indsæt eller redigere et hyperlink. Ved at trykke på den der, så vil man have mulighed for at sætte et link ind, så når man trykkede på det, vil den besøgende komme videre til et andet sted. Det kan man selv arbejde videre med. Det er sådan en mulighed, der er. Jeg har bare ganske simpelt sat 3 linjer ind, siger gem og luk til det. Det samme har jeg gjort i de andre 4, i de andre 3, så de 4 bokse nu er klar. Så går jeg ned i moduler, så går jeg til websites, jeg går til min hjemmeside, ruller ned til sidefod, og der var det, at jeg første gang valgte, at jeg vil have en stor centreret tekst. Nu vælger jeg, at jeg skal have de 4 bokse i stedet for. Udover at jeg siger, at det skal være mit design, så skal jeg også vælge, hvad det er for afsnit, jeg før havde skrevet teksterne ind i. Afsnit 1. Kør det lige ned, så I kan følge med. Afsnit 1, det var her i globale elementer, skal være sidefod 1. Der har man selvfølgelig også mulighed for at vælge en af de andre, hvis man vil have en anden rækkefølge. Men jeg tager dem bare i den rækkefølge, de sidder. Sidefod 1. Så tager jeg sidefod 2. Så kører vi sidefod 3. Og til sidst sidefod 4. Den kommer der. Sådan. Nu er jeg faktisk klar med det. Jeg trykker gem og luk. Og nu går vi tilbage til vores indhold. Vi går til forsiden. Trykker på vis side for at se, hvordan det nu ser ud hernede. Og I kan se, der er nu delt op i 4 mindre afsnit hernede, hvor man har mulighed for at sætte tekst, hyperlinks, billeder osv. ind. Men det er altså ting, som vil stå gennem hele siden, uanset hvor folk manøvrerer hen. Vi kan lige afslutte med at sige, at der også var andre skabeloner. Vi lige kigger på de globale elementer. Så var der en, der hed en printvenlig sidefod og en sekundær footer. Jeg må sige, at jeg ikke kender til, hvad det er for noget, men det er også noget, man kan lege med. Men man skal bare huske, at man skal gøre det i sammenhæng med det andet sted på siden, hvor man definerer sidefoden.